Velkommen til Kystcamping i Bogense, den eneste campingplads på Nordfyn med havudsigt. På Kystcamping, der har vi et helt legeområde, og i den ene halvdel, der er der legeplads for de større børn med den store hoppepude og med klatrestativet. Så har vi terrasseområdet imellem, hvor der er grill til afbenyttelse, og vi har den lille legeplads for de mindre børn med den mindre hoppepude og med legeskibet. Og på terrasseområdet her, der er der også bordtennis. Og så har vi 3 indendørs legerum. Hver dag i alle skoleferier, der har vi gratis underholdning for børnene. Her ser I vores kreative værksted, hvor vi i dag maler på porcelæn. Det er helt gratis, når du er barn på Kystcamping. På Kystcamping har vi lavet den her nye servicebygning, hvor vi har dobbelte familiebadrum. Og det betyder, at en hel familie kan gå herind sammen. Der er flere brusere i et rum. Og vi har det her helt særlige børnebadrum, hvor at bruserne forestiller elefanter og bilen og sælen. Og det er rigtig populært. Her ser I vores pandekagehus, hvor vi laver pandekager med god samvittighed. Det er økologiske pandekager, der er lavet helt fra bunden af. Og det er super hyggeligt, og I kan nyde dem på terrassen, mens I holder øje med børnene, der leger imens. Her ser I vores svane til Rosenfestivalen. Og det, der gør Bogense helt særligt, det er, at året igennem er der så mange gode arrangementer. Der er den her weekend, der er Rosenfestival, og der er forskellige arrangementer. Bogense har alt det, du har brug for til en rigtig god ferie. Her i campistkøkkenet kan I lave mad, samtidig med at I nyder havudsigten og holde øje med børnene, der leger på legepladsen. Kystcampings beliggenhed er helt unik, helt ned til vandet og helt ind til byen. Det er ret sjældent i Danmark, at der er campingpladser, som både har havudsigt og ligger ind til byen. Men det har vi i Bogense, så glæd dig til ferien i Bogense.